Programmet er præsenteret i samarbejde med WileyX og Jet Trade. Jeg hedder Felix Schmidt. Jeg hedder Anders Mundelin, og det her det er Vind i sejlene. I dag der skal vi ud og kigge på definitionen af en god dansk havn. Sikke en dejlig havn, I har. Jo, tak for det. Definitionen på en god dansk havn. Det er rigtig svært at komme med en entydig definition. Det skal du, fordi det er titlen på dagens program. Du kommer ikke udenom den. Nej. Nej, men der må alligevel være noget, der definerer en god havn. Jo, men det skal være hyggeligt, og det skal være nemt. Jeg tror, det skal gøre sejlernes liv nemt. Altså, det skal være nemt at komme til at finde den rigtige plads og en god plads. Det skal være nemt at finde noget godt at spise, og det skal være nemt at finde legepladsen. Det skal være nemt at komme af med sit skrald. Så det skal være alt i alt nemt. Ja, nemt og høj service. Høj service, og jeg synes jo også, at det er vigtigt, at havnefoder, som mig selv og mine kollegaer, vi prioriterer en synlighed og tilstedeværelse. Altså, vi skal være her. Mange synes ikke, de møder en havnefod, når de kommer rundt. Nej, man går hen til en automat og trækker en billet. Og det er jo drønærgerligt. Vi sætter en stor ære i at være her meget, og være meget synlige og være rundt på cyklen. Også selvom det ikke nødvendigvis er nødvendigt at cykle rundt, så bare gør det alligevel. Hele sommeren, der servicerer vi jo turister og sørger for, at alting virker og alting spiller. Der er vel også et element af myndighed og politimand over havnefoden i sådan en havn? Det er der selvfølgelig også. Altså hvis der er nogen, der ikke opfører sig, som de skal, så smider vi dem jo ud af havnen. Ikke sådan rent fysisk, men beder dem om at forlade stedet. Så det er også, hvis der er nogen, der sejler ind i nogen, når de er ved at lægge til os noget, så skal man også lige have fat i dig? Ja. Så hjælper vi jo selvfølgelig med, at forsikringerne kan finde hinanden. Okay. Jeg har jo lige taget sådan nogle lokale lækkerier med. Så tænkte jeg lige... Det er alle, der får det, når man anløber Bogense Havn, så kommer foden... Det er lige knap. Men vi har faktisk vi har en flok af sådan nogle turismens venner, kalder vi dem, som... går rundt hver eneste dag og deler poser ud til turisterne. Ja. Er det rigtigt? Ja, så hvor der er ikke lige, der er ikke lige cider og chokolade og sådan noget i. Nej. Men der er alt muligt andet, så er der, at de kan få en gratis fadøl, hvis de køber noget mad et eller andet sted, eller en kop kaffe. Den er alkoholfri, den her, så vi kan sejle på den. Det er jo meget godt. Det er drønsmart. Noget æblecider. Jeg kan arbejde på og det er lokalt. Fulde sejler i den her havn? Nej, det synes jeg ikke. Dem, der er fulde, de sejler ikke så meget. De sidder bare i deres båd og drikker nogle øl. Og der er jo forbavsende mange, der bare bruger deres båd som sommerhus. Det er jo også mega hyggeligt. Det skaber jo også noget liv. Nå, skål. Ja, skål. I lokale lækkerier simpelthen. Nej, hvor er det for? Ja, det har jeg selv lavet. Det er ikke dumt på sådan en varm dag. Thomas, vi tager om sådan noget helt lavpraktisk, noget som jeg er helt sikker på, mange nye sejlere bekymrer sig om. Det gør jeg i hvert fald selv, når jeg skal finde en anden havn end min hjemhavn og lægge til i. Det er det her med, hvordan finder jeg nu en ordentlig plads, og hvad er det, jeg kommer ind til, og kan jeg nu vende min båd, hvis der ikke er en plads, og alt sådan noget. Det er en bekymring, rigtig mange har. Nye sejlere selvfølgelig, og det er da måske forståeligt nok, for det er da angstprovokerende, når man er ny og grøn i det. Men altså, der er jo den mulighed, at man kan booke en plads på noget, der hedder Marina Booking. Der er flere og flere havne, der kommer med i det. Jeg vil sige, at det giver god mening, hvis man har en halvstor båd, det vil sige 40 foder op efter måske. Så giver det god mening. Og ellers så er man jo altid velkommen til at ringe til havnen og spørge efter en plads. Okay, hvad er booking der? Det er som hotelværelse, en campingplads? Altså, ja, det er simpelthen, hvor du går ind og finder en dato, taster dine data på båden ind, så siden ved, hvor stor din båd er, så viser den der på et kort de pladser, der er ledige. Det er pågældende datoer. Fejlagtigt, så er der selvfølgelig mange, der tror, at hvis ikke der er en plads der, så er der ikke plads. Nej. Og det er jo ærgerligt. Fordi der er altid plads? Der er altid plads til en til. Okay. Og hvis ikke der er en plads til kajen, så kan man ligge på siden af en anden. Man må altid gerne ringe til havnekontoret og spørge. Hvis du ringer og siger, at du sejler i en 30-fods sejlbåd, der stikker i en 70, så har vi rimelig godt overblik over, hvor den passer ind, og kan pejle dig hen også. Så kan vi jo spørge dig, jamen, har du børn, men vil du gerne ligge i nærheden af legepladsen? Eller, vil du gerne ud og spise fint, så finder vi et sted i nærheden af noget hvor du kan få noget god mad. Ja.
Ja, det er selvfølgelig meget smart. Og det tror jeg er det samme for de fleste havne, at man er velkommen til at ringe og spørge. Du kan jo komme ind, og så er der jo rigtig mange pladser. Ja. Men der er jo nogle pladser, du ikke kan lægge dig på. Ja, jamen det er der da. 99% af alle havne, de har de her røde-grønne vendeskilte, hvor de er røde på den ene side og grønne på den anden. Hvis de er grønne, så er det fordi, du gerne må lægge dig ind. Og hvis de er røde, så er det fordi, ejeren kommer hjem lige om lidt. Okay. Det er simpelt. Ja. Til at forstå. Så læg dig ind på en grøn plads. Vi har så den deal med dem, der har pladserne fast, at de kan ringe til os dagen før, de kommer hjem og bede om at få ind deres skilt til rød. Så cykler vi ud og vender skiltet til rød. Hvis der så ligger en gæst, så snakker vi lige med gæsten om at måske foreslår en anden plads, hvis så finder vi som regel ud af det. Okay, det er meget smart. Ja. Det fungerer rigtig godt. Hvad koster det at ligge i en dansk havn? Jamen, jeg tror egentlig, vi er meget gennemsnitslige her, hvor det koster 170 kroner for en båd under 10 meter. Okay. Og hvis du har en båd mellem 10 og 15 meter, hvor de fleste nok i virkeligheden er efterhånden, så koster det 200 kroner. Det er inklusive strøm og vand. Og hvis man vil have bad oveni her, så er det en 20'er oveni for alt det bad, du overgår at tage. For hele båden? For hele båden. Har alle havne altså toilet- og badfaciliteter? Ja, det har de. Jeg tror ikke, der er nogen... Så skal det være en lille anløbsbro i en skov eller sådan noget. Jeg tror næsten, det er med til at definere en havn. Ja, det kan godt være, det er sådan ting. Det er nok rigtigt. Er der nogle regler, man skal kende i en havn? Man skal sætte sig ind i havnereglementet. Nå. Det er faktisk... Det har vi da ikke fået udleveret. Nej, men det kan I finde på vores hjemmeside. Og det har man pligt til at sætte sig ind i. Jeg ved, der er noget med 3 knop som grundregel i havnen. Nej. Okay. Jeg skal ind og læse. Okay. Men det har man som sejler pligt til at sætte sig ind i, når man ankommer til en havn. Det beskriver, hvordan må man bundmale sin båd på landet, hvordan må man fortøje i havnen, hvor hurtigt må man sejle. Og det er lavest mulig styrefart. Ja. Lavest mulig styre. Det vil sige, at der er jo nogle få både, de kan ikke nøjes med at sejle 3 knop, så kan de simpelthen ikke styre. Så derfor så er man nødt til at definere det som lavest mulig styrefart. Ja. Så for en sejlbåd, som den I sejler i dag, den kan måske nøjes med at sejle 1,5 knop. Så 1,5 knop max. Men motorbåden I ser der, den kan måske ikke sejle mindre end 4 knop for at kunne styre. Okay. Så er det det, den skal sejle. Men det er vel noget, man engang imellem diskuterer som havn? Det gør vi, ja. Jeg diskuterer med nogen gange imellem om, hvor hurtigt man må sejle. Det er vel også relativt, hvad folk definerer som styrefart? Ja, bestemt. Altså, jeg synes, dem vi har mest udfordringer med, det er jo børn i gummibåde. Ja. Fordi de brager bare. Og der tager vi en snak med forældrene, og så plejer det at lykkes jo. Så bliver de tvangsfjernet, og så er det ordnet. Er der nogle uskrevne regler, når man er i en dansk havn, som er gode lige at vide? Det her med, hvis man ligger uden på hinanden, så går over fordækket. Ja. For eksempel, lad være med at være nede i hinandens cockpit. Tag flaget ned ved solnedgang. Det er der altså nogen, der går meget op i. Ja. Der rammer du os lige på den punkt. Vi har altså ikke fået penge. Nej, ikke det. Vi har gjort det, men der var lige en aften. Og for 10 år siden, der sejlede man hver dag, hvis man var sejler. Så skulle man et nyt sted hen hver dag, hvor jeg egentlig oplever nu, at der er mange, der bliver i både 2, 3, 4 og 5 dage. Jeg synes, det har gjort en forskel, at vi har valgt at have de her lånecykler, vi bare låner ud gratis. Ja. Så bliver de lige dagen efter også, fordi de skal lige nå ud og se det der, hvor de kan cykle hen nu. Vi skal vel ud og cykle en tur. Så må du lige tage med og være vores lokale guide. Er det ikke også det står det ikke også med havnefod? Ja, det gør jeg for alle. Men se nu en vognpark. Det er luksus. Selvfølgelig har havnefoden den fedeste. Ja. Bugatti'en. Chopperen. Ja. I må se, om de passer i højden, og hvis ikke de gør, så finder I nok ud af det. Så er det sådan, det er. Ja, nemlig. Bare det. Vi er klar. Hvor skal vi hen af? Jeg ved slet ikke, om jeg kan cykle. Har vi støtteben til Felix? Skal han have støttehjul? Jamen, jeg prøver. Det er ikke fair. Vi skal bare den her vej, så finder vi noget sjovt. Pas nu på, ikke at vælte. Sådan. Ej, hvor er det flot. Du har ikke glemt det. Det er da god til. Har jeg fået en børnecykel, eller føles det bare sådan? Noget af det, vi kan her i Bogense, det er jo det her med det bynære, som vi jo kan regne ud, når vi har bundet havnen her, og lige opad her, så har vi byen. Og super hyggelige små gader her. Ja. Man ser. Der kommer vi ned af, der er ensrettet, så der skal vi lige rundt om. Den her, den larmer der lidt, hva'? Ja. Det er jo kirken. Den er også flot, hva'? Ja, den ligger fantastisk. Det er ikke noget dumt sted at blive begravet, hva'? Absolut ikke. Det er jo så det gamle torv. Shit.
Det kan noget hygge. Det er det lille hus. Nej, Danmarks mindste hus. Det der? Ja, det hvide. Den store, grå, runde bygning der, det er et gammelt vandtårn. Okay. Der tænker jeg lige, vi går en tur op i og kigger ud. Der er jo låst, Thomas. Ja, men jeg har en nøgle. Selvfølgelig. Havnefoderen kan det hele. Også til banken har du vel også? Jo. Hvad drikker Møller? Bøller. Ej, hvor er det flot. Ej, Okay. ja, Lækkert. det kan noget. Det er lækkert, det her, ikke? Det kan noget. Det er lækkert. Så kan vi se rådhuset og skolen. Vi kan faktisk se hele byen op fra. Kirkens træer, de dækker godt nok for marinaen. Det er skidt. Ja, det må vi have fældet. Thomas, det er dig, der ved, hvor Ja. vi så skal hen. Vi cykler. Så overhaler jeg lige. Jo. Vi drejer her, Hvor drejer vi? den vej. Nå, her, ja. Altså, det er jo faktisk også byens ældste gade, det her. Ja. Sankt Anna-gade. Det ser også vældig hyggeligt ud her. Det er så hyggeligt. Ja, men det er faktisk ikke, det er ikke så dumt. Det der var rådhus førhen, inden man fik bygget det andet. Der har I da op ad jer lidt med det nye. Ja, hvis vi stopper her, så kan vi lige tage et blik ned af Handelsgaden, som sådan er hovedgaden. Der er masser af butikker og caféer og restauranter og alt det, man har brug for. Ja. For der er ikke så langt fra havnen og hertil. Altså, der låner de jo bare de gratis cykler. Det gør de nemlig. Så cykler vi jo lige forbi Mannequin Piss, Nå ja. Mannequin Piss. som jo er en tro kopi af ham der står nede i Bruxelles. Bruxelles. Det er en gave. En gave, ja, fordi der var en eller anden dreng af en købmand tog sig af for mange år siden. Det var en forældreløs, forladt dreng, Ej, kæft, du har læst på som lektien. en købmand tog sig af. Og den dreng voksede op og blev konsul. Var det sådan? Ja. Og så som tak for, Det må jeg nok sige. at Bogense havde været så gode ved ham, så donerede han. Nej. Den lille dreng. Har du lige siddet og læst den historie, eller hvad? Det ved alle det. Har du ikke gået i skole? Tak for lånet cykler, Thomas. Ja, jamen, det var da så let. Ja. Bestemt. Og tak, for, væltede, Felix. og tak fordi vi måtte komme. Ja, men ved I hvad? Det var simpelthen så hyggeligt. Virkelig en kæmpe fornøjelse. Flot marina, og jeg synes også, vi blev inspireret. En ting er Bogense, men at komme ud og besøge de danske havne. Der er i hvert fald lækkert her. Det er. Det kan vi godt sige. Ja. Tak. Så hvis bare andre danske havne er en brøkdel af det her, så kan det kun blive lækkert. Ja. Så det er bare ud at sejle. Ja, det skal man så lige gøre. Tak til Bogense. Tak til dig, der kiggede med. Vi ses næste gang. Hej.